Hej, velkommen til. Du ser på krummes.com. Vi er i gang med en hjertehealing. Det handler om at komme lidt op på beatet og være glad i låget. Mærke din begejstring og din tillid, og det hele nok skal gå. Og så er den grøn, som du kan se. Og du skal egentlig bare tage imod det, jeg sender til dig. Det er din ringfinger, og det er din hjertelinje, som du kan se, jeg har tegnet op her. Det er egentlig det, der er i fokus. Så læn du dig godt tilbage og slap af og mærk, du får noget adrenalin. Mærk, at du bliver glad og optimistisk og positiv og begejstret. Åbn hjertet fuldstændig. Åbn halsen, åbn maven og bare mærk de grønne farver, der vælter ind i panden på dig, der godt kan lide at være nede i maven. Sug det til dig. Træk vejret. Både giver dig god tid, men samtidig med, så går det også stærkt. Nogle gange ser jeg lidt, andre gange der ser jeg meget i mine healinger, og det skal du ikke tage dig af. Du kan bare mute mig og tage det hele ind. Træk vejret. Mærk dine celler. Mærk dit blod. Slå hovedet fra. Lad være med at tænke. Eller læg mærke til, hvad du tænker. Det er fuldstændig ligegyldigt. Mærker du ikke virkningen nu, så kommer den snigende bagefter. Det skal nok være der, uanset om du kan mærke det eller ej. Træk vejret. Mærk dine arme. Mærk dine skuldre. Mærk, at du både bliver glad. Mærk, at du bliver positiv. Mærk, at det hele det kører lidt hurtigt. Det går lidt stærkt med de her sten. Mange af de andre sten kan man godt blive lidt tunge af, men det her, det gør dig lette. Træk vejret ned i maven og bare giv slip. Giv dig god tid, selvom at det går hurtigt. Mærk, om det pibler rundt i dig. Mærk, om du får nogle beskeder, om du får åndeligt besøg. Stenene her bliver healet til dig igennem min intention til dig. Og i dag der er det nymåne, så der er ekstra smæk på nytænkning, boblende energi og ingen jordforbindelse overhovedet. Det hele det kører bare stærkt i luften, og det er svært at finde ro. Men det trænger vi også til nogle gange. Nogle gange så går det hele lidt for tungt, lidt for langsomt. Så det er en helt ny energi, du får nu. Så den her healing, den skal du ikke se, hvis du skal sove. Den her healing, den kan du se, hvis du har svært ved at vågne. Hvis du er lidt ked af det. Hvis du er gået lidt i stå, så er det den her healing, du skal sætte på. Den her healing, den kan blive ved, og den kan blive ved, og den kan blive ved. Så du kan egentlig bare sætte den på repeat, indtil du føler, at nu er du fyldt op.
Så hvis du gerne vil fortsætte, så trykker du bare på repeat nu. Og hvis du gerne vil lande, så begynd stille og roligt at mærke din krop. Mærk din jordforbindelse. Kom ind i dig selv. Mærk dine fødder, dine arme, dine ben, dit hoved. Stræk dig og gab, og husk at drikke godt med vand. Ha' en rigtig dejlig dag.